Vi er taget til Kølkær, lidt syd for Herning. Vi er ude på heden, der hvor man for godt 100 år siden byggede 18.000 kroners kirkerne, eller de røde murstenskirker. For 18.000 kroner, der kunne man altså få en hel kirke for godt 100 år siden. Men indenfor, ja, der sidder præsten klar. Så lad os gå indenfor, det er præstens værksted. Velkommen til. Så er vi kommet indenfor i Kølkær Kirke. Vi skal i gang med fjerde samtale, og velkommen til dig, Jim Sander Christensen. Du er sognepræst her i Kølkær, og vi skal snakke om kærlighedsbudet i dag. Vi skal snakke om ordene, jeg er vintræet, I er grenene, men lad os høre det i sin helhed først. Jeg er det sande vintræ, og min fader er vingårdsmanden. Hver gren på mig, som ikke bærer frugt, den fjerner han. Og hver gren, som bærer frugt, den renser han, for at den skal bære mere frugt. I er allerede rene på grund af det ord, jeg har talt til jer. Bliv i mig, og jeg bliver i jer. Ligesom en gren ikke kan bære frugt af sig selv, men kun når den bliver på vintræet, sådan kan I det heller ikke, hvis I ikke bliver i mig. Jeg er vintræet. I er grenene. Den, der bliver i mig, og jeg i ham, han bærer mig en frugt. For skilt fra mig kan I slet ingenting gøre. Den, der ikke bliver i mig, kastes væk som en gren og visner. Man samler dem sammen og kaster dem i ilden, og de bliver brændt. Hvis I bliver i mig, og mine ord bliver i jer, så bed om, hvad I vil, og I skal få det. Derved herliggøres min fader, at I bærer mig en frugt og bliver mine disciple. Som faderen har elsket mig, har også jeg elsket jer. Bliv i min kærlighed. Hvis I holder mine bud, vil I blive i min kærlighed, ligesom jeg har holdt min faders bud og bliver i hans kærlighed. Sådan har jeg talt til jer, for at min glæde kan være i jer, og jeres glæde blive fuldkommen. Det er jo en beretning om et billedsprog, som vi godt kan sætte os ind i, også i dag. Vintræet og grenene. Hvad siger sådan en tekst dig? Hvor tager du fat, når du skal til at skrive din prædiken? Jamen altså, jeg hører ordet bliv i mig. For skilt for mig kan I slet intet gøre. Og der er jeg jo igen, Ole, allerede der tunet ind på Jesu kærlighed. Den kærlighed, som mere end andet driver ham fremad. Og det er der, hvor jeg går ind og finder noget trøst i mit hjerte. Og det er jo selvfølgelig den trøst, jeg sjælesørgerisk ønsker at række videre til andre mennesker. Fordi jeg har den opfattelse, at vi har brug for at høre et trøstens ord. Også selvom det måske i et velfærdssamfund som vores kan gå tilsyneladende godt for et menneske, så mener jeg, at vi alle sammen har brug for at høre, at der er en, der går foran os og baner en vej, som kan være trøst og gavn for os, og giver os håb om, at vi skal leve hos ham i hans rige. Jeg sidder også tænkt på, når du siger et trøstens ord, altså bliver en præst brugt i dag til at give et trøstens ord sådan på tomandshånd? Det synes jeg, det er en af de ting, som jeg synes, der er en meget stor forskel på, der hvor jeg var præst før, det var jo på Lolland. Det var meget sjældent, at folk havde brug for at høre et åndeligt trøstende ord. Meget tit havde de brug for at høre et rent menneskeligt trøstende ord, fordi det var et samfund, som levede i det aller yderste Danmark, kan man godt sige. Og der var ikke rigtig ret mange ressourcer til stede, og det gjorde jo, at folk var kede af det og havde langt for at for eksempel komme til sygehus eller til læge. Så det var mere på det plan, at man havde brug for at møde et godt ord. Og det tog jeg også på mig og synes også, at det var okay. Men her har jeg så
fundet ud af, at der er mange, der ønsker at tale med præsten og om det, som jo er på hjertet af mig som præst. Netop et trøstens åndeligt, et åndeligt trøstende ord. Det, at vi så alle er på den samme gren, det synes jeg også er et dejligt billede. Og det må også være et skønt billede at give videre, både til konfirmander og til dem, du møder som præst. Ja, altså jeg har jo lige præcis, det var faktisk min svigermor, der forærede mig, der kan jeg huske, hvad det nu hedder, i gamle dage var det jo, næsten alle steder, man fandt sådan nogle broderede følg mig og alt er noget, og alle sådan nogle opbyggelige ord, som så hang i rammer. Og der fik jeg en af min svigermor, en meget, meget fint en, som faktisk er vintræet med grenene rundt om. Og det skyndte jeg mig jo lidt at få sat ind i konfirmandstuen over i Kølkær Præstegård. Og det som jeg siger til ungerne, at det er det, vi bliver døbt. Nu sidder vi her ved døbefonten i Kølkær Kirke, og det er jo det, vi bliver døbt til. Vi bliver jo som det første. Jeg prøver altid sådan lidt sjovt at spørge ungerne, kan I huske dengang, I blev døbt? Og de kigger åndssvagt på mig og ryster på hovedet og siger, nej, det kan vi i hvert fald ikke. Men det første præsten gør og siger til dåbsbarnet, det er jo modtag det hellige korsets tegn, både for dit ansigt og for dit bryst, til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Og det vil sige, at i dåben, der bliver vi så sat ind i et tilhørsforhold, altså et ejerforhold. Jesus kommer til at eje os med hud og hår, og han ønsker intet andet end netop lige præcis at eje os. Og jeg synes, at det billede her med vintræet og grenene, altså, jeg er ikke botaniker, og jeg er heller ikke biolog. Det har jeg slet ikke kompetence til overhovedet. Men jeg kan da godt se på et træ, at den strækker sig ud, hvad det nu hedder, og derude for enden, der hænger der frugter. Og de frugter, de får jo al sin kraft inden for den træstamme, eller inden for stammen, som jo går ned i jorden og suger vand og næring op dernede fra. Og det, synes jeg, er et fantastisk godt billede på, at vi bliver døbt ind i et tilhørsforhold til Jesus. Vi bliver podet ind på denne stamme, og det er derfra, vi skal ind og hente vores næring. Og det gør vi jo i Bibelen, Guds ord, hvor vi jo læser om lige præcis, at Jesus gik rundt blandt mennesker og var til gavn og glæde og til trøst for rigtig mange mennesker. Og når det ord det kommer ind og vækker liv og bliver levende inde i os, jamen så kommer det til at få en helt anden betydning for os. Og så bliver vi ligesom et med det, som vi læser. Så er det, som vi hørte for et par gange siden, at Kierkegaard sagde, at vi skal læse skriften som et kærlighedsbrev. Og der er det skønt at få et kærlighedsbrev. Det er det. Men vi hører også, at vi bliver indpodet, men foruden det, så skal der også foretages en beskæring. Du får jo ikke vindruer på din vinranke, hvis ikke du klipper skuddet af efter nummer to blad, for eksempel. Okay, fordi nu er der en på noget, jeg ikke ved. så giver det mange bær, hvis man beskærer det rigtigt. Ja, det er rigtigt, ja. Ja. Så derfor er det jo også noget i, det er ikke altid sådan, som vi lige selv synes, det skal gå. Nej, at det bør gå. Nej. Og det er vel en form af for beskæringen. Vi kan bede ikke min, men din vilje måske. Lige præcis, ja. Og det er jo det, vi møder i brevlitteraturen i det nye testamente, med formaningerne, jeg kan bedst lide at sige opmundringerne, til netop lige præcis at blive beskåret. Og nogle gange så gør det ondt, fordi vi vil jo som mennesker rigtig, rigtig gerne, og det møder man jo tit og ofte i netop konfirmandsundervisningen, hvor man har nogle hold har jeg med 20 unger. Lige nu har jeg et hold over i Kølkær Præstegård med 10 dejlige unger, og de er jo fyldt med liv, og de kan jo alt simpelthen. Der er ikke noget i den her verden, de ikke kan, og de kan jo fortælle mig meget, meget bedre, hvad jeg skal og hvad jeg skal tænke. Men det er klart, det gør ondt at blive rettesat. Men hvis vi læser og hører ordet som en kærlighedserklæring, så er det jo kærligheden, der taler til os.
og den kærlighed, som ved bedst, fordi det er den kærlighed, der også i tidernes morgen har skabt os. Og den kærlighed skal vi jo så forstå og give videre til andre også. Jeg oplevede dig her i sommer, hvor du gik ud på landskuet, fordi Folkekirken havde bestemt, at vi skulle vise, at vi er også andet end mursten. Vi havde en lille stand derude, en lille telt, og der gik du for eksempel og fortalte bibelhistorier ud på den store vej, hvor folk kunne gå forbi. Hvad giver det dig at komme sådan et sted hen og være præst lige for en formiddag også? Jeg synes, det var en fantastisk dag. Jeg synes virkelig, at det var dejligt at komme derud og snakke med mennesker. Og jeg kom ud og mødte nogle meget engagerede mennesker, jeg synes, det var rart at arbejde sammen med. Og jeg synes, det var dejligt at mærke den imødekommenhed, som folk havde. Det var ikke kun dyr og maskiner, det var også lige præcis kirken og kirkens korsager, som jo stod ved siden af, der havde rigtig meget at give. Jeg synes, det var rigtig dejligt at kunne komme i snak med mennesker derude og det var jo så med temaet med Noah, og jeg synes, at vi fik nogle gode sludder med de mennesker, som gik forbi, og så var det hele jo pakket ind for sådan en københavnerdreng som mig. Så jeg kan huske, jeg tænkte, at det nærmeste, jeg var på naturen, da jeg var knægt, det var, Carlsberg havde nogle skue eller nogle stale i sidegaden lige ved siden af, hvor jeg blev født. Og der stod nogle af deres heste opstallet inde, og så skulle de jo en gang imellem ud og køre. Og der kan jeg huske, at vi stod som små drenge med store øjne og kiggede på de her store heste med uldne sokker, der kom ridende forbi. Og det var sådan et flashback, jeg fik, da jeg stod derude, fordi der red de jo også forbi hele tiden. Så jeg synes, det var en rigtig dejlig dag, og en dag, som gjorde, at kirken blev synlig for mennesker. Men vil også at vise, at kirken er meget mere end murstenen. Altså, vi er et forgrenet netværk. Lige præcis. Ja. Og et forgrenet netværk er I vel også her i sognet og i byen? Altså, I bruger hinanden? Rigtig meget, ja. Rigtig meget. Det gør vi. Spejdere? Nej, spejdere er der ikke så meget af her. Men derude i Lind, der er jo mange FDF-spejdere derude. Og der bliver de jo også inddraget i det hele, så langt hen ad vejen, hvor meget de vil. Og hvad nu er konfirmanderne, også for den sags skyld. Men her der arbejder vi jo tværfagligt med alle de forskellige foreninger, der er her. Så netop lige præcis også, at kirken kommer ud og viser sig, ikke kun som sten, men som levende lemmer, på det sande vintræ, som Jesus er. Der er også i Johannes evangeliet mange andre jeg er udtryk. Hvad siger de dig? Ja, men altså, jeg... Johannes er jo evangeliet er jo fyldt med jeg er ord, og det skal vi selvfølgelig prøve at kæde sammen med, at Gud jo åbenbarer sig i tidernes morgen og siger, jeg er den jeg er. Så når Jesus bruger lige præcis det ord, jamen så er det for mig i hvert fald en understregning af, at Jesus er Gud, der nu går som min bror, som en ganske almindelig menneske på denne jord, og byder sin, vi hørte jo også, kærlighed, glæde og fred. Og jeg mener, at noget af det helt vitale for mig, det er, når Jesus siger, fred efterlader jeg jer. Min fred giver jeg jer. Jeg giver jer ikke, som verden giver. Jeres hjerte må ikke forfærdes og ikke være modløst. Et rigtig dejligt skriftsted, som jeg også bruger tit og ofte ved bortsættelsen af et nadverbord ved nadveren. Jeg kan huske, da jeg blev omvendt, og jeg mærkede denne fred for første gang i mit liv. Jeg var jo en voksen mand på 36 år, og pludselig blev jeg fyldt med fred. Men der var ikke nogen, der fortalte mig ret meget, og det skulle jeg jo så
finde ud af, hvad er det for en fred. Og jeg glemmer aldrig, at ned over Nathanaelskirken, inde i Holmbergsgade, inde på Amager, jeg boede på et kollegium, fordi jeg var begyndt at studere på det tidspunkt. Og der står netop lige præcis, fred efterlader jeg jer. Min fred giver jeg jer. Jeg giver jer ikke, som verden giver. Og der kan jeg huske, at jeg, når jeg sad og læste lektier der, og det blev for tungt, så måtte jeg ned på min cykel, og så kørte jeg ned til Holmbladsgade, og så sad jeg simpelthen på min cykel og kiggede over på indgangsportalen der, på Nathanaelskirken, og så blev jeg fyldt med denne fred. Og stadigvæk kunne jeg jo ikke forstå noget, men jeg kunne takke. Og så kørte jeg hjem, og så læste jeg måske et par timer, jamen så havde jeg brug for at køre derned igen. Jeg måtte hele tiden i kontakt med denne fred. Jeg måtte hele tiden få den ind og virke i mig på en eller anden underfundig måde. Og det var min måde at gøre det på. Jamen, det bliver sidste ord i denne samtale. Tak for nu. Vi har en samtale tilbage her i Kølkær Kirke, og det er næste uge. Tak for denne gang.